Det er et indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Anders, første træningsdag her i SF, hvordan har den været? Jamen, den har været god. Det har været dejligt at komme i gang, så det har været rigtig godt, må man sige. Du har lige haft en uges ferie, siden du blev præsenteret her. Har du brugt den på at være inde og lære nogle nye navne at kende osv., eller hvad der sket? Ja, det har der også været. Der er en del nye, man lige skal lære at kende, men så er den også bare blevet brugt til at slappe af og koble lidt fra fodbold, så man er helt klar til at starte her nu. Det her med at skulle være en helt ny, ja, man kender den, når man kommer ind i en skole, måske en helt ny dreng i klassen. Hvordan er det? Jamen, det er specielt, skal man godt sige. Der er meget nyt, man lige skal lære her i klubben, i forhold til, hvad man er vant til, hvor man kommer fra. Så det er spændende, men det er også godt at lære lidt nyt at kende her. Hvad er sådan førstegangsindtrykket? Det er nogle nye rammer, du skal til at udfolde dig i her. Hvad tænker du? Jamen, de er super gode. Både her baner, stadion og omklædning og det hele, holdkammerater og træner osv. Det er et rigtig godt indtryk, jeg har fået allerede på dag 1, så det tegner rigtig godt. Nu havde du så lige den der uge, hvor du kunne gå og tænke over det skifte, du så havde skrevet under på. Hvad glæder du dig allermest til lige nu? Jamen, det er at komme i gang med at spille kampe, helt sikkert. Og så også bare træne en masse med drengene her og lære dem at kende, og så blive en stor del af Silkeborg. Og du har vel ikke mistet sådan formen på den der uge? Nej, det regner jeg godt nok ikke med. Man skal selvfølgelig lige i gang, men den burde være der nogenlunde stadigvæk.